Hej, jeg hedder Jacob, og det du ser lige nu, det er starten på en ny, spændende YouTube-kanal. Og hvad den skal hedde nu, det ved jeg faktisk ikke. Men i talende øjeblik er jeg faktisk på vej ned til Rydberg MC for at skrive under på en ny motorcykel. Jeg har købt en Africa Twin fra 2022 med manuel gearkasse. Jeg har haft motorcykelkørekort i 6 år, men har kun haft én motorcykel, og nu vil jeg til at ud og opleve verden på motorcykel. Jeg var i tvivl. Skal det være Harley? Skal det være adventure bike? Skal det være street? Skal det være, hvad skal det være? Men jeg kom til den tanke, at det skal være en adventure bike. En, der kan tage mig op igennem Sverige og Norge, til Normandiet, til Tyskland, eller bare til det sydfynske øhav, hvor jeg kan komme ud og se og opleve en masse ting. Jeg håber, I vil tage med på rejsen. Det kunne være sjovt, fordi jeg er nybegynder, både på adventure bike, men også som YouTuber. Jeg vil gerne dokumentere fra start til slut. Og det er derfor, at jeg valgte at sætte telefonen op i min bil og filme med det samme. Og så må vi jo se, hvor det der til tager os. Til daglig, så er jeg far til 2 børn. Signe og Pelle på 6 og 9 år. Og de skal også med på ture, og det skal min kone også med det. Jeg arbejder ved Færdselsstyrelsen, hvor jeg fungerer som det, man tidligere kaldte motorsagkyndig, som i dag er det, vi refererer til som prøvesagkyndig. Så det vil sige, at jeg er altså med på passagersædet, når de unge mennesker eller generhvervende skal have nyt kørekort. Og dem giver jeg så et nyt kørekort, hvis de består, og beder dem desværre om at komme igen, hvis det er sådan, de ikke består. Så det er min baggrund for at sidde her. Så har jeg kørt lastbil før i tiden. Jeg har elsket at køre rundt omkring i hele verden, men jeg har jo ikke rigtig set noget, for det har altid været bag forruden på en lastbil. Men sådan skal det ikke være længere. Jeg skal ud og køre motorcykel, og jeg skal ud og opleve en masse ting med min familie. Og jeg håber, at du vil følge med, og så ses vi derude, når vi handler motorcykel. Hej!